God aften. Mit navn er Anna, og jeg vil fortælle om det internationale arbejde, vi har på Frederikshavn Gymnasium. Først vil jeg vise jer, hvor vi har samarbejder henne. Så vil jeg give jer lidt eksempler på, hvordan samarbejderne de kommer til at foregå, både i forhold til fagligt, men også sociale og kulturelle aspekter i det. Som I kan se på kortet her, så har vi kontakter lidt forskellige steder rundt omkring i verden. De fleste det er i Europa. Vi har Young Scientist-projektet, der går til Tyskland. Så har vi noget sproglig udveksling til Frankrig, og har kontakter i Spanien også. Og herudover kører vi Erasmus-projekt med Sverige, Ungarn og Spanien. Det sidste projekt, det er ved Frederikshavns venskabsby i Japan, hvor Hitaka High School ligger. Når vi laver de udvekslinger, så sker det altid med udgangspunkt i et fag, som en klasse har. Det I kan se her, det er eksempler på Young Scientist-udvekslingen, hvor vi har været på fabriksforsøg og ude og undersøge biotoper, men også noget laboratoriearbejde. Udover det kan det være nogle teoretiske samarbejder, hvor man undersøger nogle historiske eller sociale aspekter, samfundsfaglige aspekter også i det her tilfælde i forhold til billederne. Det faglige fokus gør, at man altid har et holdepunkt, som man kan gå ud fra. Det andet meget vigtige aspekt af de her udvekslinger, det er det sociale og kulturelle. Der er ingen tvivl om, at når man som ung bliver taget med ud i verden med en udveksling, så er det grænseoverskridende på alle mulige måder, men det er også der er mulighed for at lære rigtig meget, både om livet andre steder, men også om sig selv. Det, der sker i de her udvekslinger, det er, at vi så ofte som muligt bruger privat indkvartering. Det betyder, at man rejser oftest en dags tid. Så står man et eller andet sted på en busparkeringsplads og siger goddag til sin værtsfamilie og tager med dem hjem. Og så bor man der og lever sammen med de her familier. Der er tale om familier til unge mennesker, som også går på de gymnasier, vi samarbejder med. Og så mødes vi ellers i løbet af dagen og laver samarbejder. Og eleverne tager med hjem med de her familier igen om eftermiddagen og om aftenen og får en rigtig masse oplevelser der. Det er som sagt meget grænseoverskridende, men også helt vildt fascinerende og en unik mulighed at prøve at opleve en anden del af verden på. Det er, når man har de her oplevelser sammen, og man kommer ud et nyt sted, og man er presset, så er der også mulighed for at opbygge nogle ting, man ikke har fået før. For eksempel nogle rigtig stærke venskaber med unge mennesker i andre kulturer, men også når vi kører klasseprojekter, for eksempel som Young Scientist, så giver det også klassen en unik oplevelse, som de kan dele resten af tiden, og som binder dem godt sammen. Udover den personlige udvikling, så er der også kulturen i det. Det er sjældent, man har mulighed for at tage ud og bo hjemme ved en familie og opleve en kultur, som den er, og ikke bare fra et strandhotel med de dejlige varme strande. Så det giver os et rigtig godt kulturelt indblik. Som opsamling, vi har 4 projekter kørende. Der er Erasmus, det er primært samfundsfaglige klasser, der har været med ind over der, sammen med Spanien og Sverige og Ungarn. Så er der sproglige udvekslinger, hvor vi har noget kørende med Frankrig og har en god kontakt til Spanien. Så er der Young Scientist, der bliver kørt i de naturvidenskabelige klasser i 1.G, hvor de kommer til Bremerhaven og samarbejder med dem. Og så er der Japan-udvekslingen. Der bliver selvfølgelig krydset fingre for, at vi snarest muligt kan få det her op og køre igen, og kan vise, hvordan det fungerer, når vi ikke har en hel masse virus hængende overhovedet. Tak fordi I hørte med.